Hej hej, mit navn det er Erik Larsen, og jeg er fra Struer af hele vejen. Nå, jeg vil godt snakke lidt om kristendommen. Jesus som lærermester for de kristne siger i Johannes 3:3, du skal fødes på ny af vand og ånd, for at komme ind i himlen. Og når Jesus han er lærermester, og han siger disse ord, så står det ved magt i går, i dag og til evig tid. Der er ikke nogen forandring i Jesus Kristus, hverken i går, i dag eller til evig tid. Men der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler hele til. For at komme ind på den nye kirkeorden, i den nye verdensorden. Ja, der kommer en kirkeorden i den nye verdensorden, som er under fuld march fremad. Den her økumenisk kirkesamfund, den her den fælles kirkelige samfund. Vi skal alle være ét. Vi skal alle have samme Gud. Vi skal alle bekende os til den samme tro. Vi skal alle, jeg tror, det er sådan noget meget sagt. Du skal have alle, de skal have Helligånden. Alle skal bede tunger. Alle skal gøre mirakler. Og hvis du ikke gør mirakler, så er det fordi du ikke har tro nok. Sludder. Så fungerer det slet ikke. Du skal fødes på ny af vand og ånd, og der er kun Gud, der kan føde dig. I Ezekiel 36, jeg tror det er vers 24 opad, der siger Gud en hel masse gange, jeg vil sprøjte vand på dig, jeg vil give dig et nyt hjerte, jeg vil tage stenhjertet ud af din, og give dig et nyt hjerte af kød, jeg vil give dig en Helligånd, som virker, at du holder mine bud og befalinger. Jeg vil, siger Gud. Og når Gud siger, jeg vil, så er der ikke andre end Gud, der kan. Du kan ikke gøre noget til det. Dengang du blev født af din mor, kunne du gøre noget? Kunne du hjælpe til noget? Nej, sådan er det også, når du bliver født af din himmelske far. Der er ingenting, du kan gøre. I Titusbrevet og i Kolossenserbrevet, der står der en del om genfødelsen i vand og ånd. Og der står ved vandbadet til fornyelse. Jamen altså, når man læser Titus 3 og Kolossenserne 2, så fatter man ikke, at Bibelen skal overhøres på de to områder. Johannes 3:3 er simpelthen slettet i Bibelen. Den er der ikke mere, fordi du behøver sikkert blive født på ny for at komme ind. Du skal bare bede troens bøn, så kommer du ind i himlen. Og troens bøn, den eksisterer desværre ikke mere. Så let er det ikke. Der er ikke noget, du kan gøre til at komme ind i himlen ved Gud og Gud alene. Ellers kan han ikke få hele æren. Og det vil han have. Men når man ser på den luciferiske kirke, som mange kalder det, den økumeniske fælleskirkelige samfund, der i ny verdensorden bevæger sig hen imod en religionssamfund, en gudssamfund og en bekendelse. Og hvis vi ikke er enige her på jorden, så tiger vi bare stille med det, og så venter vi, at vi kommer i himlen, eller
hvorhen vi så ankommer, før vi kan blive enige om den fælles evangelie, som økumenisk bevægelse kender. Er der nogen af de sataniske bøger, som vidner på det her? Ja, det er der. Der er en visset profet inden for Luciferian rækker, der hed Albert Pike, en amerikaner. Han har blandt andet skrevet og planlagt første og anden og tredje verdenskrig. Og alt det ligger på nettet, hvis du gider at slå Albert Pike op. Og Albert Pike, han har skrevet Moral og Dogma. Og det er altså simpelthen en bog, hvor i Albert Pike opfordrer til at tilbede Lucifer. Doubt him not, skriver han i bogen. Tvivl ikke på ham. Det er skrækkeligt. Og alle de fælleskirkelige i Danmark, de render rundt i røven på hinanden, og de ser ikke et eneste mirakel. Der er psykosomatiske mirakler i massevis, men en eneste mirakel, der ikke vil ske alligevel. Dem ser du ikke, guddommelige mirakler. Meget få mennesker bliver født på ny. Jeg er selv født på ny, og det var i 84. Og det tog mig næsten 30 år, før jeg virkelig fandt ud af, hvad det var Gud han havde gjort ved mig. Det hele, det var nyt. Noget nyt er blevet til. Jeg vidste godt, det var forandring, og hver gang, at jeg åbnede min mund i kirken, så blev jeg hakket på og fik at vide, det må du ikke sige, og det må du ikke sige. Og det forstod jeg ikke, for jeg var jo også ny, og det var, jeg troede en overgang, at det var mig, der var noget i vejen med, indtil jeg begyndte at finde ud af, at den økumeniske, jeg fandt oppe i Norge, der fandt jeg en bog, der her, at vi alle skal være et. Og den beskrev den fællesskab, som er ved at foregå i Danmark, og at modsætninger til fællesskabet er i Bibelen. Advarsler imod den økumeniske bevægelse er i Bibelen. Det er fælleskirkeligt. Der er ikke én dåb. Der er mange dåb, men Gud har kun én. Det står i Kolossenserbrevet 2 og i Titus 3. Eller også er det Titus 2 og Kolossenserne 3. Der står klart og tydeligt, at vi bliver frelst og fornyet og genfødt, retfærdiggjort i vand, i dåb. Men så noget, det snakker man jo selvfølgelig ikke om. De springer gladeligt, alle de der fælleskirkelige evangelister, de springer gladeligt over Kolossenserne 2 og Titus 3, eller Titus 3 og Kolossenserne 2, i hvert fald en anden. Jeg kan ikke huske det. Jeg vender dem altid om. Men det er genfødselse og fornyelse i vandbadet. Og det er Helligånden, der gør arbejdet. Uden Helligånd er du ikke prisgivet. Men som herlighedsevangelisterne, de skriver, de forkynder ikke. Lev dit bedste liv nu. Ja, men det gør de også. For der, hvor de kommer ned af, der er det meget værre end det liv, de har her. Det er simpelthen, at der ikke er nogen danske evangelister, der kan sætte sig ned på røven og finde ud af,
Hvad er frimæsseren? Hvem er Lucifer? Lucifer står indsejlet til New York Havn. Prøv en gang at se på det der cornerstone, der er dernede. Frimæsseren har sat den op. Det er ikke en gudinde. Det er en mand. Se på hans fjæs. Det er Lucifer. Lysebæren, der kommer med lyset. Der bringer lyset. Den bragte lyset til Amerika. Det skal jeg lov for. Dollar. Joe Austin. Benny Hinn. Kenneth Kaplan. Og hvad er hende kvindemennesken, hun her? Der er flere af dem, Pauli og alle dem der. Fra herlighedsteologien. De tjener kun varmeren og ikke andet. De render rundt i flyvemaskiner til over 20 millioner dollar. Mens vor Herre Jesus Kristus kom ridende til Jerusalem på en æsel, så kommer de nu i millionvis af kroners flyvemaskiner, jetlærer. De kan jo ikke sidde inde i et langt rør sammen med dæmoner, når de flyver til Australien, til Europa, til Israel og rundt i Amerika. Det kan du ikke se, de sidder inde i det her lange rør sammen med 500 andre passagerer, der er fuldt af dæmoner. Det kan det ikke gøre. De skal have deres egen jetjæger til 20 millioner, til 50 millioner. Ham der altid i rette sætter Gud, hvad han her. Det kan jeg ikke huske. Det er der en gammel gråhåret mand. Han er counselor for Gud, tror han i hvert fald. Og det, jeg synes, at folk, de skulle der finde ud af, hvorfor har man slettet Johannes 3:3, og hvorfor har man slettet treenighedens i 1. Johannes 5, vers 7-8, der står der er tre, der bærer vidne i himlen, Faderen, Ordet og Helligånden, og de tre stemmer overens. Slettet. Nå, det var nok om det den her gang. Mit navn det er stadigvæk Erik Larsen, og jamen, jeg er målløs over, ja, det er jo sådan set ikke, for jeg kan jo læse i Bibelen, hvorfor. Det er store frafald. Det kan nemt være det fælleskirkelige. De falder fra Guds ord. Jeg tror på Bibelen, uforstyrret af Guds ord, hverken tillæg eller tage fra. Helligånden kan ikke arbejde uden for Bibelen, når det står, at vi skal fødes af vandet på ny, og det er Gud selv, der vil gøre arbejdet, så er det ikke Helligånden, der beder troens bøn sammen med dig. Der sker jo ikke noget ved at bede troens bøn, men du bliver ikke genfødt af det, som de siger, som herlighedsfolkene, de siger. Pas på, og tag ved lære af det, der står i Bibelen, og ikke andet. Amen.